Så er vi nået til lørdag den 30. maj 2014. Det er faktisk en meget, meget skelsættende dag i dag. Vi er der nu, hvor at vi skal til at bygge lodret. Det vil sige, at vi skal til at have skelettet på plads, stille og roligt. Det meste af tømmeret, det har vi hentet, det ligger her. Og så ser vi, hvor langt vi når. Jeg har heldigvis 2 dage. Ja, men så har vi været i gang et stykke tid. Der er kommet lidt mere på. Man kan se, det er helt vildt, at man kan se, hvor langt eller hvor meget det giver, at vi bygger op. Det er stadigvæk fredag den 30. maj, og klokken den er cirka 1:30. Ja. Morten han sætter lige den sidste. Og så har vi også fortjent en pause, synes vi. Ja. Østsiden, den tager vi. Den håber vi på at kunne få færdig, inden vi tager hjem i dag. Sådan så når vi har været på Kristi Himmelfartsferie, så står det yderste skelet der. Det er lørdag den 31. maj 2014. Ja. Nu har vi vestsiden og nordsiden. Nej, om igen. Vi har østsiden selvfølgelig, og nordsiden klar, og så er vi cirka halvvejs ved vest. Morgen går dernede og kigger. Prøver lige at gå lidt rundt, så man lige har en eller anden fornemmelse af, hvordan det har løbet, fik det ser ud. Så har vi søndag, den 1. juni 2014. I dag er det 1 år siden, at vi faktisk skrev under på papirerne, og at grunden er vores. Så sådan ser det her ud 1 år efter. Det er vi faktisk lidt stolte af. Men her går vi ind. Her er postkassen. Klintetoppen. Og Laversen. Klintetoppen. 15. Campingvognen. Vores 2 følgesvende. Bilen. Traileren. Hold nu op. Jeg ved ikke, om det giver en fornemmelse af, at nu står jeg nede på hjørnet. Og jeg har, nu suger jeg en lille smule zoomer. Der er langt, ikke? Der er langt op til morgen, egentlig. Men vi går lige op. Der skal lige saves 0,5 cm af den sidste. Det er vel også okay, når man tænker på, hvor mange stolper, der er blevet sat op. Det er første gang, Morten saver 0,5 cm. Det er sgu godt gået, skal. Det kan du godt være stolt af. Se, lige om lidt, så mangler han sin tredje arm, og det vil sige mig. Men jeg synes bare lige, vi skal have på film, at han lægger den.
Hvad skat, kan vi lige få et smil til kameraet? Ja. Kan vi lige få et smil til kameraet? Så er jeg så kommet op til huset. Her ligger vores spær. På den anden side, der ligger vores stolper, som vi skal have ind i huset. Og den lange, jeg må lige gå tilbage. Det er den, der skal bære faktisk ind i midten. Nå, men her kommer man ind. Her havde vi forestillet os, at man går op. Så her til højre, hvor radioen og alt det lige lyder fra. Der kommer vores terrasse til at være. Så går man hen mod hoveddøren. Det er så her. Her står jeg faktisk og kigger ned igennem huset. Så nu går vi lige ind og ser, hvordan der ser ud. Ind ad hoveddøren. Og til venstre. Og badeværelset. Vi har lørdag den 7. juni, og Morten er nu, eller vi er nu blevet færdige med at sætte væg eller stolperne op til soveværelset. Jeg ved ikke, om man overhovedet kan se det, men det kan vi kan lige sige gå hen mod hoveddøren. Som er her. Og hvis man så står her og kigger, så kan man faktisk godt danse et indtryk af, hvor væggene de kommer til at være henne. Hvad skat, kan vi få en kommentar? Det går fremme. Positiv som altid. Jamen, så er det blevet mandag den 14. juli. Og som man kan se, så er der nu kommet strøg på. Det vi er i gang med nu, det er at sikre væggene, så de står fast, inden der skal tag på. Tagpladerne de ligger der. Der er 48 styks, som Gitte og jeg har slæbt op. Fordi de endnu en gang ikke kunne finde ud af at placere farerne herop, så har vi tagpappen, der ligger under presenningen her. Der er kommet ca. 30 mm regn i nat. Så det er lidt vådt heroppe i dag. Sådan er det. Det er fredag den 18. juli, og det er faktisk en meget, meget stor skelsættende dag for vores byggeri. Vi er
færdig med at lægge tagplader. Vi har sat vindsikring, og vi har malet det grunder, der skal på, så vi kan lave tagpap i morgen. Ja, Morten han står lige og sætter de sidste vindsikringer. Og så skal vi ned der. For lige at give en fornemmelse, så står jeg her ved hoveddøren. Og så kigger op. Så kan man bare se, hvor flot det er, det min mand har lavet. Går og sætter det sidste vindsikring inden det er badetur, eller hvad? Badetur. Nu går jeg så ind, og her står jeg stadigvæk og kigger ned ad gangen. Og det er jo så det der berømte vindue, vi skal have for inden. Jeg kigger ind her til venstre. Så har vi vores badeværelse. Medtag. Og igen ind til venstre har vi køkkenet. Under den grønne persilling, der står vores tagpap og underpap, som skal på her. Forhåbentlig i løbet af weekenden. Hvis vi stiller os her, så kan man måske danse et overblik over, hvor stort vores alrum bliver. En stolpe i midten. Man går lidt længere ind her. Så kan man kigge ind her til højre. Det er så her, hvor vores soveværelse kommer til at være. Og det er terrassedøren, der nok bliver... Ja, den kommer nok til at stå om hele sommeren. Jeg tror, vi går ned og bader måske. Går vi ned og bader nu? Det tror jeg. Okay. De to sidste, de... Det er lige meget. Nej, men de kommer på, men de behøver sikkert komme på. Okay, godt. Vi har søndag den 20. juli. Morten, han er startet med at svejse det første lag underpap på vores tag. Det er nu en skelsættende dag i vores byggeprojekt. Klokken den er 8:15, og vi har 16 ruller af 10 meter, før at vi kan komme ned og bade. Ja, glæder mig til, at jeg kan stå her og filme den sidste rulle, for så er det næsten badetid. Vi har stadigvæk søndag den 20. juli 2014. Det er så den sidste bane, Morten han er ved at brænde på. Og når den ligger der, så er det badetur. Det bliver dejligt. Vi har den 5. august, og Morten han er gået i gang med lag nummer 2. Tagpap. Klokken er 4, og vi bliver her i løbet af natten og sover, og er godt nok varmt, selvom klokken er 4.